Thomas! Har det været en god tur? Jeg har været mega med. Også bare brække mig 3 gange. Det Jeg brække mig 1. Kun en? Det er sundt. Hvorfor gjorde du det? Jeg så Jørgen brække mig, og så... Nej, det var du ikke. Jeg så Jørgen brække sig, og så blev jeg presset. Så brække jeg mig. Så blev du presset? Okay. Jeg er ikke bare med. Hvad er det bedste? Hvad? Hvad er det bedste? Det bedste? Bolsje. Det er bolsje. Nej, chokoladekiks. Ja, chokoladekiks. Jeg har da ikke fået chokolade. Det bedste, ikke også? Det var sikkert meget, når det smager godt. Jeg kan godt lide ost. Skal du i vandet? Nej, vi skal bare på pælen, ligesom fokus. Ud på pælen.